som kører rundt i systemet. Du har forstærkere siddende dernede. Hver del her er der to forstærkere i, og de er på 12-1500 watt stykket. Så hver højtaler nede i salene får 12-1500 watt at arbejde med. Og der er altså virkelig, virkelig tryk på. Det her er da godt forestillet. Yep. Og det er både sal 1 og 2. Her har du så sal 2, Dolby, digitalt tændet med processoren og til 1'eren. Ja. Det er den, der laver signalet om fra et Dolby-signal til et Dolby 5.1 eller 7.1 eller det, der hedder Atmos-signalet, som er et 3D-lydsystem. Altså, Atmos-systemet hedder det. Men vi har kun Dolby 7.1. Ja. Jeg skal fortælle dig nede i salen, hvad Dolby 7.1 vil sige. Ja, det må du meget gerne. Netop. Så har du heroppe nogle distributionsenheder, der sørger for, at signalerne bliver rullet de rigtige veje rundt i systemet. Ikke? Ja. Som man så kan styre via computeren derovre, eller via det der. Jeg er gammel operatør, har været operatør i Tisvilde Bio, har været med til at starte den digitale sæson op i Tisvilde Bio i 2012, da det hele blev digitaliseret efter 35 millioner filmene blev afskaffet. Så er jeg startet heroppe og har været med til at starte biografen op som sådan. Også helt fra bunden af, og være med til at køre tingene op, som det hedder på pænt dansk. Store sal først. Ja, det kunne da være fint. Det her. Det er sal 1, simpelthen. Det er sal 1, det er den store sal. Og er det alle slags spillefilm, der bliver afspillet her, eller er det nogle specielle? Film? Ja. Nej, det er alle typer film. Alt lige fra børnefilm til voksenfilm, feel good film, som det også hedder, og jamen, der er også, jeg er den del af seancen, der viser opera. Ja. Netop. Og det er både det, der hedder båndede opera, det vil sige, at vi viser dem via computeren, den derinde på skærmen, eller opera taget ned fra satellit. Live opera fra satellit. Okay. Ikke? Jo. Vi har en satellitmodtager deroppe, vi har en stor parabol op på taget. Mm.